Indholdet i det her arbejdsområde, ja, det kan jo være rigtig mange forskellige ting. Som sagt, tekst kan der indsættes, billeder kan indsættes, og links kan indsættes. Så et link her til holdsitet for eksempel, kunne jeg kopiere og indsætte. Og ligesom vi kender fra Word, så kan der indsættes tabeller, der kan indsættes ligninger og symboler. Der er nogle andre funktioner for ting, man kan indsætte. Så kan der tegnes, ligesom vi kender fra også fra Word, de nyeste udgaver i hvert fald. At der er en masse forskellige farver af penne. Lige den farve, man ønsker sig. Og lige sådan overstregningstusser kan man også finde frem til. Der er selvfølgelig et viskelæder, hvis man skulle have tegnet forkert. Så kan det være givetigt af til at kunne indsætte et mellemrum. Altså hvis man har fået skrevet godt og grundigt til og tegnet, så kan man få noget ekstra plads på siden ved at indsætte et mellemrum. Yderligere kan der indsættes videooptagelser. Det er webcamet, den optager. Det er altså ikke et skærm, det er ikke et screencast. Det er webcamet, der optager, eller lyd, for eksempel fra et modul. Og optagelsen bliver så vedhæftet inde på siden, man er i gang med at arbejde med. Endelig så har OneNote sådan en skærmklip-funktion i sig. På de fleste Windows-maskiner og Windows-versioner er det efterhånden blevet til, at man skal holde Windows-knappen og Shift og S nede samtidig. Så vil skærmen blive sådan mørk, og man kan markere det, man gerne vil have klippet ud. Og når man så går ind på en side, det kan også være et Word-dokument, og vælger indsæt, så vil det, jeg klippede ud før nu, komme frem her. Så det kan være ganske anvendeligt til hurtigt at tage et billede fra Google for eksempel, eller noget andet, og indsætte her. Teksten herinde på OneNote-siden, den kommer ofte i sådan nogle kasser, som vi måske kender fra PowerPoint, og dem kan man så flytte rundt med. Og i bedste Word-stil, hvis man lægger kasserne oven på hinanden, så kan der altså af og til opstå nogle vanskeligheder, hvor programmet kan ikke helt afgøre, om den skal sætte tingene sammen eller lægge dem oven på hinanden. Der kan det af og til hjælpe at holde Shift nede, hvis man vil fusionere forskellige indhold i den samme kasse. Så nu har jeg fået billedet og teksten her i samme kasse og kan flytte rundt på det. Man kan stille størrelsen af kasserne her på den her lille pil. Og man kan selvfølgelig ændre på tekststørrelse og så videre, som vi kender fra Word. Er du matematiklærer og skal indsætte ligninger, har det vist sig at være en fordel, og efter du har indsat ligningen, så tag et lille billede af den og indsæt det. Da online-versionen af OneNote har svært ved at læse de her ting, der kommer fra den her formel-editor.